TV2 skal sælges. En stor opgave, for stor for mange. Men der findes én mand, der kan finde en køber til sådan et salg. Han har fede solbriller, en hurtig bil og Danmarks største selvtillid. Han er Jeppe Kaufmann. Hvem der sidder eller den her? Ja, så er han her. Tror du ikke hvad? Skamlæbe? Skammelsen. Den her tur herover i dag, det var sgu lidt. Så for at undgå at komme tilbage, så tænker jeg, at vi laver det, der hedder en besigtigelse, vurdering, fremvisning og salg. Slask! Kan du det? Ja, ja. Vis mig det fedeste, I har. Noget, jeg virkelig får stiv pik over. Er det her ikke smukt? En gammel dag trak man kvæg her i kvægtorvet. Det er fra 1911. Ja. Nyt. Det kan ikke hedde kvægtorvet. Det skal hedde noget andet. Hej du. Hej. Hej. Hej, undskyld, Natasha Krone. Jeppe K. Er ved at sælge TV2. Okay, ja. Kan man det? Ja, ja. Gør det bare. Vi ses du. Kællingetorvet. Det skal da hedde Kællingetorvet. Der er gode damer over det hele. Vi døber det. Fra nu af hedder det Kællingetorvet. Boy, you're nasty. Jeg prøver at få et samleje op og køre med dig, Paul Erik, og det er som om, du ikke rigtig tager imod. Jeg tror, man skal tænke i, hvad kanalindholdet. Så ved jeg, hvad vi skal. Regeringen siger, at selv efter besparelser er der 100 millioner. Kedeligt. Det er for kedeligt, Paul Erik. Altså, du bliver ligesom nødt til at få indholdet sådan lidt op og være lidt fedt. Og nu til vejret. Det kommer til at regne med panje. Det er der, det plejer vi ikke at gøre. Indslaget var sponsoreret af K-salat. Længere ned, Paul. Længere ned. Der! Stop! Perfekt stødhøjde. Det er rigtig godt, det her. Det kan jeg mærke, det er et kæmpe selling point. Boy, you're nasty, and your beats are so fresh. Altså, er der ikke noget, der sælger sådan lidt noget dyrt? Altså, er der ikke noget, der er lidt eksklusivt? Noget med nogle millioner og nogle... Millioner? Ja. Jo. Nå ja, okay. Er det dig, der er millionær, Hans? Nej. Du har et millionprogram. Det har jeg. Du svarer rigtigt på 15 spørgsmål, så ja. Vinder du 1 million kroner. 1? Ej, det er da fattigt. Altså, hvorfor er jeg ikke... Hvem vil være 100 millionær? Eller bare 50 millionær? Det er en dum titel. Det har vi ikke penge til. Hvad er det med dig? Altså, hvorfor er du sådan der? Hvorfor er du... Er du bøse eller hvad? Ja, det er jeg faktisk. Bøsekab. Boy, you're nasty. Hold det, ikke? Hvad kan du sælge det til? 90 milliarder. Er det for lidt? Kan du finde nogen, der vil give 90 millioner? Ja, det ved jeg ikke. Altså, det er jo selling point, ikke? Det er jo stødhøjde og alle de der ting. JK, Kaufmann, King K. All right. What we have here is what we call the bitch square. There's a lot of nice women. We have Natasha Krone. Prime. Meat. Det vil godt sige. You can hook up PlayStation, Xbox, everything. This has adjustable penetration height. Ooh. Boy, you're nasty. All right. Maybe can go outside and have a little chat. Jamen, jeg ved ikke helt. Skal du med nu, eller hvad? Så kom med. Okay. Du er nødt til at beslutte dig. Look it through. Everything is as you wanted. Nu handler det mest om bare sådan noget. Følger alt med. Forbrydelsen med. Borgen, sommer, arvingerne, matador. Det er meget vigtigt for dem. De kan de ikke kunne. Det har jeg sagt, de kan. Altså, så det... Jamen, det er jo ikke vores. Det er jo det, er. Det er hvad? Det er jo Danmarks Radio. Er det ikke Danmarks Radio? Nej. Det er jo åndssvagt, det her. Det er jo virkelig åndssvagt situation. Hvorfor siger du ikke det? Altså, det er jo helt åndssvagt. Nu har jeg gået og troet, det var DR hele dagen. Minor detail. This is not what's gonna come with the package. But you will get... Good morning, Danmark. Good morning, Danmark, with Puk Elgjart. Around on the floor. Gutterne på kutterne. Coast far away. Okay, not Michael Behan. Biggest with Ingemann. Må jeg ikke sælge det her? Det er min måde at sige farvel på det her. Det er ved at bare skride. Fanden er bilen hans? Er væk? Giv mig. Tag bare en vogn. Køber en ny bil, ikke? Den er også gammel, jo. Altså, jeg vil sige, 10% af 90 milliarder, det havde været et lille plaster på såret for at tage til Fyn. Men det her, det har været en decideret bøsetur, altså. Ikke?